Nå Gustav, hvordan har du så i hverdagen? Har du meget travlt? Nej, ikke efter jeg fik Giga. Han er en kæmpe hjælp. Han leger med børnene, og de er meget begejstrede for ham. Så nu har vi alle mere tid til hinanden, og jeg kan klart anbefale ham. Har du også svært ved at rydde op, så få hjælp af Gigan. Har du også brug for en hjælpende hånd i din hverdag, så spørg Gigan. Har du også en stresset hverdag, så køb Gigan. Gigan er en robot, der kan hjælpe dig med alle de ting, du føler, du ikke kan nå. Gigan kan hjælpe dig med rengøring, indkøb, at holde styr på dine sager, at rydde op og meget, meget mere. Han er hjælperen, der aldrig bliver træt. Gigan er en kæmpe hjælp. Han er virkelig en kæmpe hjælp. Robotten Gigan er en kæmpe stor hjælp. Gigan er en kæmpe hjælp. Den bedste barnpige, man kan ønske sig. Gigan hjælper dig med at få styr på dine ting, så du har mere tid i hverdagen. Køb Gigan, og han bliver din bedste ven, din følgesven, din legekammerat, din højre hånd, ikke mindst din trofaste hjælper. Gigan, den rigtige hjælp til en sund familie. Gigan, det rigtige valg.